Så er det Noras første kiwi. Ja. Er der. Hvad? Er den god? Du kunne da godt lide det. Ja, du kunne da godt lide det. Ja. Kan vi prøve en mere? Kan I smage mere? Ja. Da. Ja, er den så sur da? er den så sur, Nora? Okay, det var meget godt det her for dig. Og Nora? Skal jeg smage mere?